Skal jeg bare storme? Ja. Hop for. Okay. Asbjørn, bare lyd på. Nå. Skal vi over? Asbjørn. Det er du virkelig dårlig til. Nej, hvad fanden? Det var lidt det. Gå frem. Ja, fuck. Tryk. Jeg kan det. Gå tilbage. Hvad sker der for det? Jeg tror ikke, du er flere skud. Jo, jeg har mere masser. Ej, det! Gå tilbage. Tilbage? Hvor fanden er jeg? Ja, du maser kyllingerne væk. Stay, I don't wanna do anything. Du. Tim, der er lyd på. Jeg har lige sagt til dig. Nu er der ikke lyd på. Skal der være? Nej, for jeg gider at køre på dit skål hver gang jeg skal se videoen. Altså, det skal være lyd på, mand. Hvordan fanden? Jeg kan ikke skyde. Det var fordi den skulle load det der. Det var dig selv, der sagde, at den skulle være lyd på. Husk nu, der er et hul mere bagud. Du kan komme forbi kyllingen. Tror du ikke, det hjælper at skyde den? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det var faktisk... Kom, kyld. Dø. Skyder jeg. Så du skal være heldig, hvis du kan komme op. Okay. Men det er de efterfølgende, ikke? Ja. The attack of the chicken. Chicken attack. Okay, skal vi tage noget overgang? Nej, fordi der er creeper udenfor. Nå. Today I don't wanna do anything. Dup. Døren er du stadig. Og blacksmithen. Asbjørn, det er bare spil. Og ved du, når jeg Asbjørn har glemt at fortælle dig, at jeg lægger det ind på Facebook. Der var sgu da ned. Nå, ja, de kan sgu da komme over og slottes mure. Nej, for jeg bliver ligesom dækket ind til hele vejen rundt. Spawner det, hvor der er mørkt. Jeg synes, det bliver mere og mere farligt. Vi har snart ikke flere ulæbler tilbage. Jeg er meget glad for, at jeg falder til at vælge dem. Hvis vi vil begge Gå ind på hotellet. Ja. Det er ikke den vej. Hotellet er bag dig. Det er hotellet. Men det der, det er hotellet. Nå, nej! Hotellet er, det kommer, vi skal lønne os til hotellet med. I am the king of the world. Der er lyd på. We the king of the world. Hvorfor? Var den ikke efter? Vent. Den forsvandt? Tror du... Nej. Så vi angriber dem med kyllinger. Vi rammer ikke dem. Ja, bortset fra det, vi er nødt til. Ja, jeg angriber dem ved at skyde nu. Ved at ramme ved siden af. Effektiv teknik. Se hvor mange der er, de er sværet inde. Ja, ikke ramme ham. Ej, Kan jeg jo ikke, det er jo han blev efterfølgende. skadet. Det er jo efterfølgende. Han blev skadet. Han blev skadet af kyllingerne, det er det bedre. Men der er ikke. Det er det sjoveste at placere dem her, det er fordi de kan ikke komme ud. Gå ned i grotten. Det er sjoveste. Der kan vi ikke. Er det hotellet der? Nej, det ja, men hvis du kigger, så bygger vi jo den der væg uden her. Må jeg prøve at gå ind igennem? Kan jeg ikke. Ah! Prøv nu. Fuck.
We are storming! Hvor mange kigger du tilbage? Det lyder ikke meget godt som en zombie. Hvad? Det lyder det ikke som en zombie. Jeg ved, hvor vi går hen. Nej! Der kommer kyllingerne ned fra. Ramt forkert. Ja, jeg får slå for. Hvis der kommer kyllinger dernede fra. Ej, lad, det er jo ikke sjovt. Der kommer også til at være så mange kyllinger, vi ikke kan være herinde. Nu er det ikke en barn, det er en grisefarm. Det er en kyllingefarm. Ikke? Nej, det gør du ikke. Nå, okay, kylling. Tryk 8. 8. Et. Er alle kyllinger blå? Ja. De kan ikke komme med. Det er bare kæder os til. Der er en creeper. Hvor? Jeg tror, jeg har skudt den. Glem at lukke døren. Nej, der var en kylling, der prøvede at gå den vej ud. We are... jeg glemte at lukke. Nej. Så det edderkopperne kom ind. Nå, Ups. det er jo nat. Det er alle creeperne også. Det er derfor alle creeperne. We have to defeat the church of chickens. There's so many of them. Og Det det er lige en normal zombie, ikke? Jo, det var han. Du er den eneste, der er ved at Prøv skide. at gå op på. Ovenpå. Ked af at sige det, men du er den eneste, der er ved at skide bukserne. Skræk over Minecraft. Det ved jeg godt. Nej, jeg har gjort det før. Det var jo sjovt. Nej, lad nu være, du smadrer hele borgen. Det er ikke sjovt. Vi skal ud. Nej, vi tager en udgang, det er så ikke sjovt. Det er efterfølgende. Ej, hallo, du har ikke lige smadret barrikaden, vel? Ja. Nej. Hallo. Ja. Nej, lad nu være. Hallo. Ved du, hvor nemt edderkopper kan komme ind nu? Ved du hvad? Jeg kræfter mig ligeglad. Fordi vi kan bare pause den, eller sætte den på. They are everywhere. Run. Nej, it's a good. Ja. Og hvad er jeg mener? 3. Jeg kan ikke komme op. 4. 5. Jeg er hjemme om 6 minutter. Vi skal køre. Vi skal lige droppe alle pilene. Drop lige alle pilene.